er det nu rigtigt? Og sådan, og det er det, og det er det, jeg siger, det er pisset til ham. For en gang, så kunne vi bare spørge præsten, hvad er det rigtigt? en gang kunne vi endda spørge klimaeksperterne, inden det her foredrag. Det kan vi ikke mere. Vi kan ikke spørge vores mor. Vi kan ikke spørge vores ægtefælle. Vi kan ikke spørge klimaministeren. Så der, Martinus, han taler direkte ind i vores hjerte, det er at sige, din opgave, det er at finde ud af, hvad er det mest kærlige. Så hvis du flyver til et eller andet Buenos Aires for et eller andet besøg, så gør det i kærlighed. Sige, det er det mest kærlige at gøre, fordi jeg skal ned og mødes med nogen, og det bliver godt, og det har jeg lov til. Og elske sin næste som sig selv betyder, at man skal tage omsorg for alle mulige, naturen, alt muligt. Og det, der er svært, i hvert fald for mig, det er også at tage omsorg for sig selv. Som er det vigtigste. Det er ikke det vigtigste. Jo. Nej, det er det ikke. Martinus siger, at elske sin næste som sig selv. Ja. Det er det, der er svært. Fordi hvis vi elsker os selv mere end andre, så er vi egoistiske. Hvis vi elsker andre mere end os selv, så er vi tossegod. Ja. Fordi så flytter det ikke til de behov, vi selv har. Så lader vi alle andres behov fylde, men ikke os selv. Så Martinus' irriterende opdrag til os, pisseirriterende, og mit liv var faktisk godt, inden jeg mødte det her ting. Fordi der kunne jeg synes, det var synd for mig, at jeg kunne skylde på alle mulige, og det var deres skyld, og jeg var irriteret på dem og dem, og det var også bare for dårligt, og jeg kunne kritisere alle mulige. Lige nu så står jeg i den her evige samtale med mig selv. Hvad er det, der er rigtigt? Er jeg mest kærlig ved at gøre det, eller gør jeg det? Og der er ingen svar, og Martinus ville ikke engang svare på det. Selv den, der kom og bad om råd hos ham, så sagde han, bed til Gud om råd og vejledning. Vær ydmyg, og så få inspiration, få intuitionen, lyt til alt det, der fortæller dig, så skal du nok vælge rigtigt. Men jeg fortæller det ikke. Det er dig selv, der skal øve dig i. Al den hjælp, alle de engle, der er i det her lokale, de står klar med hjælp, men det er dig, der skal bede om det. Nå, jeg kan godt uddybe lidt, fordi at, når du hælder vand i et glas, for at tage et billede, så vælter det ud over. Hvis du fylder selv med kærlighed, så vælter det ud over. Men det er mere, hvis egoisten kommer igennem, så er det for dårligt. Men hvis det er en oprindelig kærlighed, så er det ligesom med det vand i glasset, der flyder over, så kan man kun sende kærlighed ud. Jeg tror, vi er enige. Tak. Det var bare det, jeg ville sige. Nogle ting, der ikke giver mening i mit oplæg, eller nogle ting, der er mystiske eller ikke, hænger sammen. Jeg havde regnet mere af dig, Yngve, at du ville kunne. Jeg er helt målløs. Jeg er det er fantastisk. Ja, tak. Kan vi give ham en ordentlig? Ja. Wow.